En ny undersøgelse viser, at folk her på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole er rigtig dårlige til at vaske hænder. Vi er taget herud for at undersøge sagen. Kom med. I min søgen efter sandheden har jeg tænkt mig at spørge skolens studerende, om de vasker deres hænder, efter de har besøgt. Vasker du altid hænder, når du går til det? Det gør jeg. Selvfølgelig gør jeg det. Yes, always. Ja, selvfølgelig. Jeg skal ikke toilet, desværre. Ud fra vores grundige undersøgelse lyder det som om, at de unge mennesker vasker deres hænder efter toiletbesøg. Men kan det virkelig passe, at Journalisthøjskolens studerende er så hygiejnisk korrekte, som de egentlig siger? Jeg har besluttet mig for at undersøge sagen nærmere, og med hjælp fra mine skjulte kameraer har jeg fulgt en tilfældig studerendes besøg på toilettet. Og resultatet er skræmmende. Vi har lige fanget på kameraet, at du ikke skal hen. Hvorfor gør vi ikke det? Det gjorde jeg. Jeg vasker hænder. Men vi har jo kamera. Det gør jeg fandme. Jeg vasker hænder derinde. Du må selv høre, den løber vandhæng. Du vasker ikke. Jeg vasker hænder. Det gjorde du ikke. Jeg vasker hænder! Efter en længere samtale har gerningsmanden indvilliget i at deltage i et interview på den betingelse, at han får lov til at være anonym. Derfor har vi sløret hans identitet og givet ham navnet Preben. Du indrømmer nu, at du rent faktisk ikke vaskede hænder. Jamen, det er rigtigt. Det glemte jeg. Er du klar over, hvor mange bakterier du spreder, når du glemmer at vaske hænder? Jamen, der vil jeg da godt sige mange gange undskyld til lærere og elever og rektor, hvis han har spist med den dag. Når selv en flot fyr som Preben kan glemme at vaske hænder, må konklusionen være, vi kan ikke stole på nogen. Sporten Mikkel Havre, husk at vaske hænder.